mere en underholdning fra Johannes evangeliet. Så skal jeg huske at sige, at der er spaghetti-gudstjeneste på fredag kl. 4:30. Og det kan godt være, at I ikke føler, at I er kandidater til spaghetti-gudstjeneste, men hvis I nu kender nogen, der er, så må I endelig minde dem om. Så er der forbøn under lovsangen, og det er Charlotte og Lars. Og nu er jeg lidt i tvivl om, hvor står I henne? De står herovre til venstre for jer. Og så vil jeg lige sige, at jeg har gået og undret mig lidt, fordi jeg ved jo, at Jørgen har sin sidste gudstjeneste her 26. maj. Og så jeg simpelthen ikke kunne forstå, at jeg ikke kunne finde nogen opslag. Jeg tænkte, der må da være noget, hvor altså, jeg ved ikke, man kan kalde det en fejring, men i hvert fald, vi skal sige farvel til Jørgen på en rigtig god måde. Jeg tænker, der må der ske noget. Og jeg slog op på Sovens hjemmeside, og jeg kunne ikke se noget. Jeg ringede til Inger, hun sagde, jeg kan heller ikke se noget. Så jeg ringede ud til Mogens på kirkekontoret. Og den gode nyhed, det er, at der er sådan en afskedsreception, eller hvad vi skal kalde det, med Jørgen efter gudstjenesten den 26. Og det kommer til at foregå nede på Folkehjem. Og jeg tænker, at det meget snart også vil være at se med opslag forskellige steder. Og der skal I selvfølgelig bare komme alle sammen og invitere alle dem med i hovedet, kan komme i tanke om det også. Så endelig sig det videre, fordi man kan ikke rigtig læse det nogle steder. Det mangler bare det sidste stemme, så vi gør det. Okay, vi får at vide der, Elisabeth, det mangler lige et stemme, så bliver det lidt mere åbent. Ja, super. Godt. Jamen, jeg tror ikke... jeg har lige lyst til at sige én ting til jer. Det er en refleksion. Jeg har været en tur i Grækenland i Paulus fodspor. Og der er en præst, der hedder Paul Joachim Stender, som var rejseleder. Og der var vi blandt andet om søndagen med til en ortodoks gudstjeneste. Og jeg vil sige, at jeg er ikke sådan rigtig kendt med den ortodokse kirke. Det er jo meget, meget forskelligt fra vores kirkegang. Men utrolig højtideligt, og jeg blev faktisk rigtig meget grebet af det. Jeg synes, at gudstjenesten i hvert fald, det er sådan, man kommer og går til den. Altså det er fra klokken 7 om morgenen til klokken 10:30. Så det er helt almindeligt, at man kommer på et tidspunkt, og så går man igen. Det er selvfølgelig også en mulighed. Men efterfølgende, det jeg vil sige, det der var, det slog mig, det var den måde, jeg oplevede, mens vi var der, at Guds hellighed ligesom bliver understreget på. Og så, da vi sad i bussen senere, så siger Paul Joachim Stender, og det her, det kan man jo tage, som man vil, men det blev til sådan en eftertanke for mig, så sagde han, i Danmark er det så meget, at vi går i kirke for at få det bedre med os selv. I Grækenland går de i kirke for at tilbede Gud. Og det kan man jo blive provokeret af, men for mig blev det også en refleksion af hele min måde og tanke at gå ind i kirken på, så nu har jeg ikke det videre til jer. Og nu skal vi ikke snakke om jer, nu er det lovsangen.
synge den sidste sang. Vi bytter lige. Ja. Og vi skal synge Peter fra Personer. Og jeg kunne godt tænke mig, nu ved jeg godt, jeg sidder med, men når vi gad at stå op og synge den sammen med os, det kunne være dejligt. tror jeg, det gør mig.
Det er der nu. Og så skal jeg høre, om der er en eller anden fjernbetjening, den er dernede. Og i første omgang, så har jeg ikke lige så meget at bruge den til, fordi jeg kom lige til at sidde og tænke på, der er en hel del af jer, som enten når I går i seng i aften, eller i morgen tidlig, eller begge dele, og måske også midt på dagen, spiser piller, eller en pille. Nogle gør det, fordi de har fået besked på, at det skal de for deres blodtryk, eller deres kolesterol, eller deres diabetes, eller et eller andet. Andre gør det for at undgå at få brug for at spise piller. Så spiser man nogle forskellige medicamenter, som man har en forhåbning om, er med til at forhindre, at man får brug for ekstra medicin. Det, som er det specielle ved at spise piller, det er, at hvis man nu skal være lidt naiv, sådan en lille størrelse, som oven i købet ikke smager ret godt, og det meste af den lidt fyldt, hvad skulle den kunne gøre af forskel? Jeg kan ikke mærke det, vel? Altså, ikke sådan lige med det samme i hvert fald. Det jeg vil sige med det er, at der er nogen, der snakker om, jamen nu stopper du og starter, hvad så og alt det der. Det kan sandelig gå så galt, så det ender med, at I, kære venner, selv skal til at læse i Bibelen. Jeg mener, man kan få folk til at spise piller, man kan få folk til at dyrke yoga, man kan få folk til at hoppe på tungen et eller andet sted hen, hvis bare de tror, det hjælper. Man kan få folk, der bor på 4. sal, til at tage trappen i stedet for elevatoren, fordi de tror, de har godt af det. Man kan få folk til at cykle, man kan få folk til at gå i fitness, man kan få folk til hvad som helst. Og man kan få dem overbevist så meget om, at de skal alt det der, så de får dårlig samvittighed, hvis de ikke udnytter deres abonnement i loop til fulde. Men læs i Bibelen? Nej, tak. Det har vi ikke tid til, og det bruger vi ikke i vores familie, og det er også lige meget. Vi kan gå hen i kirken, så må præsten sige, hvad vi skal tro og tænke og mene. Når jeg tager sige det her så meget, som jeg gør det, så er det fordi, at folk siger, at det der med at læse i Bibelen, det er ikke noget, man bruger. Det er ikke engang noget, kirkefolket bruger. Ikke ret meget. Og det, jeg godt vil lægge op til, det er, at I skal beslutte jer for at tage den lille pille hver dag. Og I skal beslutte jer så meget, så I får dårlig samvittighed, når I ikke gør det. Og jeg mener det her, det håber jeg virkelig er tydeligt, fordi det er afsindigt vigtigt for at undgå kristelige følgesygdomme, at man får sin medicin til tiden. Og at man ikke er afhængig af, at jeg nu gennemgår en eller anden tilfældig tekst. Nu prøver vi på at luske igennem Johannes evangeliet, men jeg ved ikke faktisk, jeg kunne næsten være i tvivl om der er nogen af jer, der kan huske, hvad vi havde for 2 gange siden. Jo, sidste gang. Ja. Det skal nok være nogen, der kan grave det frem. Det er fint. Forstå pointen. Hvis man vil vokse i sin forståelse af, hvad Bibelen indeholder i sin helhed, så bliver det til at læse i den. Det går simpelthen for langsomt, det her. Altså nu bruger vi et helt år på at komme i Johannes evangeliet igen, men der går det i brudstykker. Sidste år brugte vi det meste af et år på Jakobsbrevet. Ikke? Også hvis vi skal hele Bibelen igen på den måde, så skal I blive 120 år alle sammen. Altså, så forstå det her ikke som sådan et eller andet surt opsted, men som et klap et eller andet sted herfra, og så et stykke ned, sådan lidt afhængig af, hvor man har mest brug for at få det hen, til at gøre noget ved det. Der ligger simpelthen en medicin i det her, som du og jeg har brug for. Konfirmanderne spørger engang, når har du læst Bibelen, så forestiller de sig, har du læst det hele den her bog 1 gang? Ja. Har du læst det mere end 1 gang? Ja. Har du læst den mange gange? Ja. Det tør jeg godt at sige, fordi det bliver det til sådan hen over år, hvis man sådan bare passer det nogenlunde. Så det kræver en beslutning, som skal være så dybt inde, så man kan mærke, at man får dårlig samvittighed, hvis man ikke gør det. Ellers bliver det ikke til noget. Lad os bede. Far i himlen, vi beder om, du vil lade dit ord træde frem i al sin herlighed og kraft for os. Også denne aften. Amen.
Da 2 dage var gået, drog Jesus videre til Galilea. Han havde selv vidnet, at en profet ikke er agtet i sit fædreland. Da han nu kom til Galilea, tog galilæerne godt imod ham, for de havde set alt det, han havde gjort i Jerusalem under festen. De havde jo selv været der ved festen. Han kom nu atter til Kana i Galilea, hvor han havde gjort vand til vin. Der var der en kongelig embedsmand, hvis søn lå syg i Kapernaum. Da han hørte, at Jesus var kommet fra Judæa til Galilea, tog han hen til ham og bad ham om at komme med derned og helbrede hans søn, for han lå for døden. Der sagde Jesus til ham, hvis I ikke får tegn og under at se, tror I ikke. Den kongelige embedsmand svarede, Herre, kom med derned, før mit barn dør. Jesus sagde til ham, gå hjem, din søn lever. Manden troede Jesus på hans ord og gik. Og allerede mens han var på vej hjem, kom hans tjenere ham i møde og fortalte, at hans dreng var i live. Han spurgte dem så om, i hvilken time han havde fået det bedre, og de svarede, i går ved den 7. time forlod feberen ham. Der forstod faderen, at det var sket netop i den time, da Jesus havde sagt, din søn lever, og han og hele hans husstand kom til tro. Dette, sit andet tegn, gjorde Jesus, efter at han var kommet fra Judæa til Galilea. Hvis man skal give ham en overskrift, den her mand, kongelig embedsmand, så må man sige, at han kom på rygtet og gik på løftet. Det er sådan en one-liner, som man godt kan prøve på at huske. Det er også der, bibelteksten kommer ind. Så længe man hører i anden eller tredje række om Jesus og kristen tro, om det, som er i spil der, så er det ret beset bare von hørensagen. Det er noget, man lidt rygte, der når frem til en. Rygter kan nemlig godt være sande, men de kan også godt ikke være det helt. Løftet, det er det, der er klokkeklart og står helt præcist fast. Det, som er kendetegner rygter, det er, at det er til velsignelse, når man hører rygter om Jesus, eller det fører på afvej. Rygter er i sig selv neutrale, lidt afhængig af, hvad de indeholder. Problemet med rygter kan være mange ting, men her hører vi så om rygtet om Jesus, der ilet i forvejen fra Samaria, formodentlig. Jesus var 2 dage i Samaria, i Sykar, hvor han havde mødt den samaritanske kvinde, og hvor vi oplever den allerførste vækkelse i kristenhedens historie. De strømmede ud på kvindens ord til brønden, som vi snakkede om for 14 dage siden, og de mødte Jesus, og de nødte ham til at blive der, og han blev der og underviste dem, og det står til sidst helt fantastisk. Mange kom til tro på ham. Og rygtet om, hvad der var sket i Sykar blandt samaritanere, det var nu ilet foran til Galilea, med den underforståede sådan forventning, at sådan noget kan foregå i Samaria, og meget mere så ikke her hos Guds eget folk. Det var også ilet i forvejen fra Jerusalem, rygtet om Jesus. Det havde lige været påske, ved vi fra sammenhængen. Og i påsken var det sådan, at en meget stor del af den jødiske befolkning, israelitterne, de rejste til Jerusalem som pilgrimme. Fordi påsken skulle fejres i Jerusalem. Det var det eneste sted, hvor man kunne slagte påskelammet, så det var et rigtigt påskelam, og man kunne fejre den rigtige påskefest. Og derfor så svulmede Jerusalem op til voldsom overstørrelse omkring påskefesten. Man regner med, at der kunne være op til 100.000 pilgrimme i Jerusalem omkring det her tidspunkt, der boede måske, det var en halvstor by, der boede måske i underkanten af 10.000 til daglig i Jerusalem, ikke? Men det betyder, at det var teltlejre hele vejen rundt om byen. Der. Og dem, der kom fra alle dele af landet, de rejste selvfølgelig hjem, og de rejste hjem med det i bagagen, som der står her i Johannes 2:23. Mens Jesus var i Jerusalem under påskefesten, kom mange til tro på hans navn, ved at se de tegn, han gjorde. Jesus var jo ikke en hvem som helst, som gik under radaren. Det var ikke fordi, han sådan gik rundt og gjorde opmærksom på sig selv og sit eget rygnummer. Han var der bare og kunne ikke gå forbi mennesker, der havde brug for hans hjælp. Og derfor var der mange, der kunne fortælle om, at Jesus hjalp under en eller anden skikkelse. Og det blev sådan en snakken mand og mand imellem. Og de rejste hjem, og var der en fra Kana, med vand til vin, byen,
som kommer hjem efter at være i Jerusalem og har set en blind mand blive helbredt, eller en lam mand blive rejst, eller har hørt Jesu vidunderlige taler og lignelser, så tager man hjem og siger, nu skal I høre, i Jerusalem mødte vi en mand, og så bum, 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 bum. Så rygtet ilede forvejen om Jesus derop til. Tegnene ilede også i forvejen fra Jerusalem, fra påskefejringen. Så der var både rygter i spil om, hvad Jesus var for en, og der var tegn i spil, hvor man kunne fortælle om, hvordan Jesus gjorde det ene mirakel efter det andet rundt omkring. Problemet med rygter er, at de har en tendens til at herliggøre virkeligheden. Rygter, hvis det er rygter, gode rygter, så vokser det. Hvis det er en eller anden fodboldspiller, som man er meget sådan forlibt i og synes er virkelig genial, så når man skal fortælle om vedkommende, så bliver det lidt større, lidt bedre. Når man skal fortælle om de gode gamle dage, så bliver de lidt ældre og lidt bedre og lidt mere gode, end de var dengang, de var virkelighed. Så rygter har det med at kan herliggøre virkeligheden, gøre ting større, end de var. Rygter har det også med at dæmonisere. Man tror, man ved, og jo værre det er, jo mere vil man gentage det og tro på det. Jeg har i sådan cirka 34 år i større eller mindre grad kæmpet med, at konfirmander kom den første gang efter sommerferien og siger, der er nogen, der siger, at du ikke vil konfirmeres, når far og mor ikke er gift. Ja, det passer altså ikke. Om det siger de. Ja, det gør det ikke. Nå. Hvert år rygter, som dæmoniserer og fordrejer virkeligheden, fordi man hører et eller andet, som det er som en myte. Det opstår ud af ingenting. Det er som en røg. Man kan ikke fange det ind, man kan ikke få hold på det, man kan ikke komme det til bunds i det. På den måde så er rygter, det kan være noget næsten dæmonisk, også når det handler om tro. Og så har rygter det så i øvrigt også med at distancere, fordi det på en eller anden måde en gang imellem bliver sådan en sort-hvid ting. Hvis folk, jeg husker en beretning fra en ung mand, vi havde tæt på livet, det var ikke fordi han var lille, en ung mand, vi havde tæt på livet, da vi var unge, som var en begavet fortæller om det der med at være sådan, han var virkelig blevet omvendt til sin kristne tro, så det havde sat sig dybe spor og sådan noget der. Og sådan på en eller anden måde, så han skulle bare fortælle det til alle, til Gud og hver mand, bogstaveligt talt. Og så stod han på Skanderborg station, og så kommer der en ung mand gående lidt på hans egen alder, som ikke sådan en almindelig ung fyr. Og så går han hen, og så begynder han at snakke med ham, så siger han til ham, ved du hvad, jeg kan fortælle dig om noget, som fuldstændig kan forny og revolutionere dit liv fra den ene dag til den anden. Noget, som kan vende op og ned på det hele og give dig en mening og en fylde, som du aldrig nogensinde har tænkt på før. Så siger han, nå, og så tog han med toget, manden. Og så siger ham den unge fyr der bagefter, det var mærkeligt. Nej, fordi han mødte noget, som på en eller anden måde var et rygte, som stod og faldt med en, som han stod overfor. Hvis han sagde, wow, fortæl mig mere om det, så ville der blive sådan et næsten underordningsforhold. Ikke? Så bliver man udleveret til at skulle stole på det, den anden sagde, og hans vejledning om, hvad det nu var for noget, og hvad retning det gik. Det har han ikke sagt. Han skulle bare sådan pirre hans nysgerrighed. Det lykkedes ikke. Så rygter kan være mange ting, men rygter kan også være positive. Det er så også det, vi oplever i den her beretning. De fortæller noget om Jesus, som gør, at de gerne vil møde Jesus. Og på den måde, så må vi sige, ja, der er en forside og en bagside ved det her. Og det samme er i virkeligheden med tegnene, miraklerne, der sker. Et tegn mangler altid forklaring. Den tydelige forklaring, og derfor så bliver det forenklet. Der er nogen i bestemte kirkelige traditioner, som er sådan meget fokuseret på at sige, vi er alle sammen kaldet til at fortælle om Jesus, om nødvendigt, så skal vi bruge ord. Underforstået, vi skal bare ved vores væremåde
dokumentere, hvad det vil sige, at kristendom går ud på. Vi skal i næste kærlighed skal være det budskab, vi har i handling. Og ikke et ondt ord om at være et godt og næstekærligt menneske, som investerer al sin flid og energi i at udstråle det, som Jesus vil, vi skal udstråle. Men det slår ikke til. Fordi vi møder masser af dedikerede, kærlige mennesker i alle forskellige afskygninger. I alle religioner er der sådan nogen, og i alle ikke-religioner er der sådan nogen. Ateister og alt muligt. Der er mennesker, som vi gerne vil ligne på den måde i alle sammenhænge. Hvorfor tager folk herfra til Indien for at komme ind i en eller anden ashram, for at møde en eller anden stor guru, som virkelig har styr på sit liv, selvkontrol, og som virkelig er en vis mand, og bor midt i en landsby, hvor halvdelen sulter? Altså, hvad er det? Det findes alle vegne, i alle afskygninger. Mennesker, som er gode mennesker, og som vil det hele. Og på den måde, der findes også mirakler i alle kulturer. Det gør der. Jeg tror, at der er forskel på intensitet, der er også forskel på baggrunden og alt det her, men hvis man kun har et tegn, måske oven i købet kun i tredje person. Jeg kan fortælle jer om Tove, hun har stået lige heroppe og fortalt om sin egen helbredelse, eller i hvert fald delvis helbredelse fra sklerose her i kirken, hvor hun fra at sidde i en kørestol fik 10 år, hvor hun så var oppegående, og så begyndte hun at gå med krykker, og nu sidder hun faktisk stadigvæk i en kørestol, og er fuldstændig frisk i hovedet. Hun har selv fortalt, og nu kan jeg så fortælle om det. En hel del af jer er kommet til senere end Tove, og har mit ord for det. Og selvom det der lyder dejligt, så ved jeg godt, når jeg selv hører den slags beretninger på tredje hånd, at så siger man, det er jo fint. Tak Gud for det. Men så kommer det ikke længere. Tegn i sig selv forenkler. Hører man det på den måde forkert, så bliver Jesus sådan en mirakelmanden, som kan fikse vores problemer. Så skal bare bede til Jesus, så bliver det fikset. Og det kan give en falsk fokus på denne verden i stedet for det evige, og derfor Jane, hvor du sagde lige før, der sidder du lige nu. Var din optakt fuldstændig spot on, hvad det her angår, at vi går i kirke og bliver bedt for og lytter til og håber på, at der falder noget af, som siger os noget, og som udfordrer os, og som udvikler os, i stedet for at gå i kirke eller gå ind i vores lønkammer for at tilbede, for at skue Gud, for at synge lovsangen, helt og frelser og forsoner, og være hellig, og how great thou art, hvad hedder den, nogle store Gud. I stedet for problemer med tegn er, at det nemt gør os fokuseret på det, vi har brug for nu selv. Tegn kan også være positiv. Jesus siger det faktisk helt fuldstændig entydigt i sin afsked med disciplene ved Kristi Himmelfartsdagen, at disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de blandt andet uddrive dæmoner og helbrede syge. På den måde så er tegn også et tegn på evangeliets sandhed. Så thumbs up også til tegn trods alt. Men det som det her det får mig til at føre frem til, det er at det her med tegn og rygter om Jesus, vidnesbyrd om Jesus, er sådan lidt ligesom medicin, eller som en eller anden form for energikilde, lille atomkraftværk, eller atommotor i en ubåd, eller sådan et eller andet, som har en stor energi i sig, men som kræver kyndige hænder og korrekte doser. Fordi der er en kontrast imellem den store velsignelse og misbruget af den samme ting, som det er ved medicin. At man både kan helbredes af det, holdes ved lige af det, holdes oppe af det, udvikles af det, eller kan blive et vrag af det. Sådan er situationen. Og når vi snakker om det her i kristen sammenhæng, så kan rygter også være med til at ødelægge troslivet og kristne fællesskaber. Nu skriver jeg i Hillsong her, de har det meget bedre i Hillsong i København. Hvis bare vi havde sådan en Hillsong Church her ved os, så ville det fremle til med folk. Eller hvis bare vi havde den samme frimodighed, som de har i Pinsekirken i Vejle, eller som de har i den og den sammenhæng, så vil der ske noget mere. Så vil vi virkelig mærke åndens sus.
Og der sker ikke nok her, så må vi jo arrangere det, så må vi hente nogen ind til at komme og levere den vare, vi har brug for, fordi vi har hørt om, hvor godt det er der. Rygter kan være med til på en eller anden måde at underminere og ødelægge vores egen menighed, vores eget trosliv, fordi det fokuserer os på et andet sted, på noget, vi har hørt. Og når man så en gang imellem, det er et med, som til at begynde med, så havde jeg i sådan min mere karismatiske periode her med lovsangen og forbønnen og lovsangsgudstjenesterne, og det er sådan stået på i mange år, skal jeg så sige. Men der hørte vi jo så, at jeg tænkte, der, den frikirke og den menighed og den sammenhæng, de kan noget. Og hvad kan vi? Vi har et lille alfakursus for 7 mennesker. Så vi kan holde en lille lovsangsgudstjeneste. Vi har nogle få musikere, ikke også? Og de har nogle semi-professionelle, eller måske professionelle, måske ansatte, som leverer hele tiden og alt det der. Og så viser det sig, når man kommer tæt på, at de har ikke noget som helst, vi ikke har. For det handler ikke om det. Det handler om den her nærhed og autenticitet. Men rygtet fortæller, herliggør og distancerer og er med til at underminere det, vi selv har. Og derfor er der ikke nogen, der skal kritisere det, vi har, så længe det er autentisk. Hvis vi ender med, at det ikke er det, så må vi på en eller anden måde gå i rette med os selv. Men hvis det er autentisk, så er det et udtryk for, at her er himlens port. Her er døren åben. Her er Guds ånd på spil. Og det samme gælder, når vi snakker tegn. Tegn kræver en tydelig tale. Tydelig vejledning. Tegn må ikke stå alene. Der skal være en sammenhæng mellem gaven og opgaven. Eller mellem troen og livet. Det daglige kristenliv. Og det kan udviskes og ende med frafald, når tegnene udebliver. Og jeg vil gerne på en eller anden måde, det er altid farligt med forenklinger, men der er en forenkling, som har udgangspunkt i virkeligheden, uden at den er udtryk for hele virkeligheden. Og det er svært at forstå. Men det er sådan, hvis man sådan tager den karismatiske kristendom i frikirker og karismatisk folkekirkelig sammenhæng med fokusering på Helligånd og Helligåndens kraft, så er der en ret stor fokus på det her med Gud, der griber ind på den ene eller den anden eller den tredje måde. Tegn under mirakler og fokusering på det, glæde over det og prædiken om det. Hvis man tager den sådan mere satte lutherske ortodoksi på den anden side, som sådan taler om Guds ord alene, så har det et lidt andet spor, hvor der nemt kommer et lidt overdrevet fokus på ikke at føle. Det handler ikke om at føle, det handler om at tro, og det handler ikke om at opleve mirakler, det handler om at tro på Jesus som frelser. Og gør man det, så er der det. Og det første kan godt føre til en lidt bibelopløsende måde at tænke sin egen kristen tro på, fordi det handler om Gud, der griber ind. Det handler om at mærke Guds nærvær, fylde af Helligånden. Og den anden kan godt føre til sådan lidt isoleret fokusering på, at rigtige kristne, de gør sådan og sådan og sådan og sådan. Og når jeg siger det her, så er det fordi Guds store og lidt en gang imellem enøjede familie, som sidder på 2 rækker, 2 sider, de har brug for at blive blandet. Fordi det ene skal gøres, og det andet ikke forsømmes. Og nu kan jeg altså se, at billedet er sådan set godt nok, ikke også? Men altså, jeg tænker ikke, vi behøver at gå længere i det konkrete omkring det. Men Guds tro må, når vi snakker om tegn, Guds tro må aldrig blive afhængig af ydre ting. Det må det ikke, fordi ydre ting, tegn og tegnhandlinger er aldrig nogensinde en rettighed. Det er altid en gave. Og gaver kan man nu engang ikke kræve. Og så kommer vi der til Jesus, der kommer tilbage til Galilea, efter han har været i Jerusalem og gået igennem Samaria. Han siger på forhånd, at profeter ikke er agtet i sit hjemland, og det er på en eller anden måde både en tale til ham selv,
ved, at han er på vej tilbage til den hårde arbejdsmarked. Han ved også, at han vil sende signalet, at de skal ikke forvente, at når han nu kommer hjem som byens store og berømte søn, eller områdets store og berømte søn, så får de i poser i sæk. Og den pose og den sæk, de skulle have i, er defineret ud fra forventningen i profetien hos Esajas, som taler der om, at Herrens ånd er over mig, hvor det kommer til, at Guds rige består i, at landets egne folk, de skal blive konger og regenter omtrent, og de fremmede skal gøre alt arbejdet, og pengene styrter lige ned i de lokale jøders lommer. Man kan læse den tekst fra Esajas 61 på den måde. Det er naturligvis en misforståelse. Og det var jo, undskyld, nu kommer jeg til at modsige mig selv lidt, fordi de fik læst lidt forkert i deres bibel. Men man skal jo også lige holde øje med, at det er rigtigt, det man læser, når man nu giver sig til at læse. Men de havde misforstået forventningen til Messias på en sådan måde, så Jesus kun kunne skuffe. De tog godt imod ham på grund af rygterne, der var egentlig i forvejen, og de var lidt fordrejet, de her rygter, de havde lidt herliggjort af det, de kunne forvente, og derfor så gik det ikke helt, som de kom til at regne med. Galilea var sådan et bosætterområde dengang, som var konservativt, både religiøst og politisk, og havde en meget klar forventning om, at Messias kommer for at genoprette en jødisk nationalstat, hvor jøderne skulle have og genopleve storhedstiden fra kong David og kong Salomo, og hvor de fremmede skulle levere indkomsten. Det var helt klart det, som deres tro gik ud på. Det var en sammenblanding, vil vi sige, af religion og politik. Noget, som vi en gang imellem også stadigvæk kan opleve lidt nogle sammenhænge, hvor man tror, at Guds rige skal fremmes ved hjælp af politisk magt. Det kommer aldrig ret meget godt ud af det. Jesus er nu tilbage i Kana. Dem, der havde drukket af vinen ved det første tegn, de ville være til stede i byen, og de ville have en forventning til Jesus, og måske også en forkert forventning. Og så er det, han siger, hvis I ikke får tegner under og se, så tror I det ikke. Og så kommer den her mand, som jo så bliver den her underlige modsigelse af det, som ikke beder om tegn. Det er ikke kong Herodes, den dagen før Jesus dør, siger, jeg vil gerne lige se et lille mirakel, Jesus. Kan du ikke lige gøre et eller andet sådan så lidt underholdning? Den her mand, stakkels mand, han beder ikke om tegn, han beder om helbredelse for sin søn. Han tigger for sønnens liv. Han går ind og er villig til det hele for sønnens liv. Og det er jo, der kommer han i et godt selskab, den her mand, med den kananæiske kvinde, som vi også kender fra evangelierne, som beder for sin syge datter. Eller med syreren af Aman fra det gamle testamente, som er spedalsk, og tager op til profeten Elisa, fordi der er en tjenestepige, som har sagt, at Elisa, han kan helbrede spedalskhed. Og der er det, Naaman får besked på at bade sig i Jordanfloden og bliver rask. Så det der med fjernhelbredelser, det møder vi faktisk nogle gange i Bibelen, blandt andet altså her i dagens tegn. Og det her, det ligger naturligvis op til, at vi også både kan og må bede om alt. Og det, jeg har sagt om tegn og under og mirakler og farlighed og alt det her, er bestemt ikke nogen begrænsning af barnets ret til at bede. Tvært imod. Vi må bede om alt, og et af mine yndlingscitater, det er det her fra Filipperbrevet kapitel 4. Vær ikke bekymret for noget, men sig altid Gud tak, og læg jeres ønsker frem for ham i bøn. Og det der, som er hovedordet her, det er ønsker. Ønsker, det er udtryk for en lidenskab. Ønsker, det er udtryk for et levende menneskes behov. Der står ikke, at vi skal være ligeglade. Vær ikke bekymret for noget, men blive buddhister eller hinduister og læn jer tilbage og være ligeglade. Lad det hele sejle forbi. Det er lige meget, der kommer et nyt liv, og det er forhåbentlig bedre. Vi skal ikke lade os påvirke, vi skal ikke være følelsesmæssigt engageret. Vi skal bare relax. Nej,
Ønske, det er udtryk for en lidenskab. Det er levende mennesker, der ønsker noget. Og når vi en gang imellem, nogle af os nærmer os på det punkt, hvor vi ikke ved, hvad vi skal ønske os til vores fødselsdag, så er det fordi, på en eller anden måde, så har vi fået alt det, vi kan tilkomme, eller også, så er vi kommet dertil, hvor det er lige meget. Ønsker er udtryk for, at vi er i live. Og her siger Paulus, at vi skal ikke være bekymret. For bekymring er udtryk for, at vi ønsker at tage kontrol over en fremtid, vi ikke har kontrol over. Men i stedet for at være bekymret, så skal vi lade alle vores ønsker komme frem for Gud. Vi skal bede for i morgen, bede for livet, bede for det hele. Læg det over til Gud med den lidenskab, som den her mand, der kommer til Jesus, har. Kom nu, før min søn dør. Ikke også? Altså, du snakker om tegn og mirakler. Jeg kommer ikke her for at diskutere teologi, Jesus. Hjælp mig. Ønsker mig. Det kommer helt indefra. Jeg har brug for det. Og så vil I opleve, at Guds fred, som overgår alt menneskelig forstand, vil beskytte jeres tanker og hjerter og bevare jeres tillid til Jesus Kristus. Ja, simpelt. Og der er nogen, der nikker. Vi er nogen, der nikker. For vi har været der. Ikke også? Vi har været der, vi har oplevet, at lad ønskerne komme frem, for Gud giver fred i hjertet. Og det giver også, hvis vi er klar til det, så giver det også en mulighed for at lægge dem fra sig. Bekymringer. Og lad det ligge hos Gud, fordi vi kender historien om den her mand fra Kapernaum, og vi kender historien om den kananæiske kvinde, og om Naaman, og vi kender historierne fra den bibel, som vi nu også er begyndt at læse i. Og den her embedsmand, han kommer altså gående til Jesus fra Kapernaum op til Kana, der er 20-30 kilometer. Jeg kan ikke lige helt afgøre det, fordi en ting er fugleflugten, og anden der var vejen så slå sig rundt omkring. Men en vandretur på en 5-7 timer, så det er ret langt. Drengen bliver helbredt der omkring klokken 1, den 7. time, kan vi læse på det. Den her embedsmand har muligvis mødt Jesus i Jerusalem, altså kongelige embedsmænd, de rejste med kongen, nogle af dem gjorde det i hvert fald, og vi ved, at Herodes Agrippa, som var fyrste for det her område op i Galilea, også i perioder var i Jerusalem. Han var det blandt andet Jesus sidste påske, hvor han havde lejlighed til at møde Jesus, fordi Pilatus sendte ham fra Pilatus til Herodes, og derfra tilbage igen. Så han er altså på en eller anden måde, så ved vi, at han har mødt et eller andet der. Måske også hørt lidt om Samaria. Men det, som er interessant mellem de to begivenheder, at de rygtet kom med det, der var sket i Jerusalem, og det, der var sket i Samaria, det er, at dem i Samaria, de fik ingen mirakler. De fik ordet. Og de tog imod ordet, og de kom til tro på ordet. Dem i Jerusalem, de havde set helbredelserne. Et tegn eller et ord, og det er ikke en modsætning til hinanden, det er bare tankevækkende, at det er ikke det, der foranlediger det i Samaria. Og den her helbredelse, som Jesus han så altså giver den her dreng, den sker så omkring kl. 13. Den 7. time, for han at vide dagen efter, at manden eller drengen er blevet helbredt. Og på den måde, så er nødens time også udfrielsens time. Og jeg skal jo minde om, at hvis man vil opleve Guds store mirakler, så skal man først op eller ind i det sorte mørke. Det er derfra, det kommer. Nødens time fører til udfrielsens time. Så det er lidt interessant. Han får altså at vide så dagen efter, at han er blevet helbredt der omkring kl. 1. Og jeg kan ikke helt forstå, det kan jeg huske, jeg har bøvlet lidt med at forstå, hvorfor han ikke kan gå frem og tilbage samme dag. Ikke også, altså, hvis han er gået hjem igen, hvis det tager 7 timer, så er han gået hjem igen kl. 1, så skulle han kunne være hjemme kl. 8. Det er ikke urimeligt. Det kan godt være, at han var blevet træt, og derfor tager han overnatning. Det er muligt. Men det kan også være, at han bare er gået hjem, fordi hvornår begynder næste dag? Det gør den kl. 6. Sabbatsdagen begynder, når man kan se de første 3 stjerner på himlen, og det er omkring kl. 18, og så går det sabbat ind til næste aften. Og hvis det kun er sabbat ind til næste aften, så må søndagen jo begynde lørdag aften kl. 6. Og så må mandag også begynde søndag aften kl. 6. Og det vil sige, at hvis han kommer hjem kl. 7,
om aftenen, og så, hvornår han blev rask, så siger de, det gjorde han i går kl. 1. Så er i går altså lidt tidligere i dag. Det er lidt spidsfindigt, men det er bare sådan lige, at det er ikke nødvendigvis, fordi han bare har taget på hotel og har sådan, haft en fest der. Han kan godt have gået direkte hjem, og så alligevel først være nået hjem efter kl. 18. Så nu skal vi så lige fokusere lidt på, hvad er det så lige Gud vil. Og jeg vil gerne understrege, vores tro skal baseres på ordet alene, eller med det gode lutherske udtryk, skriften alene. Ikke mere end det. Det er ikke nødvendigt. Der er ikke brug for mere. Løfterne er nok. Jesus sagde søndags, at jeg går bort for at gøre en plads parat, så henter jeg, for I skal være der, hvor jeg er. Løftet er tydeligt. Det er nok. Der behøver ikke mere. Derfor må vi gerne bede om tegn. Vi må gerne opleve tegnene. Forhåbentlig kommer vi til det. Tegnene følger med som dokumentation af evangeliet og alt det her. Ja, men vores tro er baseret på det, der står skrevet, og ikke på det, vi ser. En forkert, det er ikke følelserne, tegnene eller oplevelserne, som skal være fundamentet for os. Et forkert fokus på tegn kan blive sådan en slags børnesygdom. At man på en eller anden måde går efter miraklerne og bliver drevet rundt i managen af kampen for det. Helbredelsen, som vi har været vidne til i aften, var et tegn på, at Jesus er Messias. Men det, at Jesus er Messias, det er han både for dem, der oplever helbredelse, og dem, der ikke oplever helbredelser. Det er han for dem, der kan rejse sig fra kørestolen og gå, eller hvis nu vi skal sige det med et lille smørt grin, dem, der har en gammel bil, der ikke vil starte, og som oplever, at den også pludselig kan starte. Han har sagt, at jeg snakkede med Helge Pahus, som nogen vil kende navnet på, som var præsten, og en kundelig præst i Karlslunde Strandkirke mange år, og som jamrede over, at hans computer ikke virkede. Og jeg kunne ikke dy mig, så jeg spurgte ham, prøv at salve den i Jesu navn. Det havde han ikke, men det ville han da overveje. Jeg ved ikke, om han nogensinde gjorde det. Men vores ønsker er altså ikke begrænset til at skal være meget sådan sofistikerede, specielle sygdomme. Det kan være hvad som helst, der ligger os på sinde. Og jeg hilsen til Bente for hendes frimodighed. Tak for det. Der er tegn og glimt og mirakler derude, som venter på at blive, så at sige, høstet ind. Og når vi møder dem, så tager vi imod dem som tegn på, at Jesus er Messias. Og som tegn til os alle sammen, selvom vi ikke alle sammen kommer til at opleve det. Fordi det er nogen, som kæmper sig vej igennem hele deres tilværelse, fra sygdom til sygdom. Det må vi bare erkende, også gode, solide, stærke, kristne mennesker, som aldrig rigtig kommer ovenpå, fordi de bliver dykket hver gang, der ligesom er udsigt til det. Er de dårligere kristne end alle andre? Nej. Fordi håbet er ikke afhængigt af, hvad vi oplever. Håbet er afhængigt af, hvad Gud lover. Og det skal vi på alle måder holde fast ved. Så vi skal ikke, der er ikke en karakter til vores liv i, hvordan vi oplever vores kristenliv. Det vil jeg gerne understrege. Og den opmærksomme bibellæser vil se det bekræftet, det ene sted efter det andet. Og samtidig så står der, at disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de lægge hænderne på syge, så de bliver raske. Og når Jesus gør det, så gør han det for at vise os et forbillede, give os et forbillede, og for at vejlede os i, hvordan vi skal. Vi skal bare huske, at vi ikke står med det her som rettigheder, vi kan disponere over, men som tegn, som bliver tegn for os alle sammen på, at vi er en del af en sammenhæng, hvor tingene sker. Jeg har en god ven, som er præst i en frikirke, som siger helt åbenlyst, og det er ikke fordi han er bestemt helt straight i forhold til alle de her ting på frikirkevis. Han siger, hvis vi kunne få lov at opleve en, der rejser sig fra en kørestol ved 40-20 år, så ville det være fuldstændig fantastisk. Altså jeg mener, tegnene sker ikke i den her linde strøm, som vi engang kommer til at tro, de gør.
Det gør de nogle gange i perioder i Guds kirke, der er der ligesom om, at himlen er åben for den her. Og i andre gange, så er det ligesom om, at det er sparsomt. Gud velsigne dem, der skal stå på vagten i ulvetiderne, når det er mest koldt, og mest mørkt, og mest modstand, og mest sløvt. Det er dem, vi skal ære, for de bærer igen ind i de tider, hvor Jesus lægger vejen forbi Sykar, og hvor vækkelsen bryder igennem, og folk jubler og synger på store Gud, og vi kan mærke, at himlen er åben. Der er lidt den ene vej og lidt den anden vej, og det er egentlig der, det må få lov at stå. Er vi fra Galilea, eller er vi fra Samaria? Har vi forventning om, at Gud skal give os nogle særlige oplevelser, eller lader vi os nøjes med Jesu besøg og løfterne? Det vil jeg gerne have, at I tager en lidt snak om, når I nu mødes om lidt til kaffebordene rundt omkring. Og her vil jeg sige tak for jeres opmærksomhed. Lad os bede. Far i himlen, vi beder om, du vil lade dit ord nå vores hjerter. Retled os, vejled os, undervis os og grundfæst os i tillid til dig under alle forhold. Amen. Ja. Jeg skal lige minde om, at på søndag er det gudstjeneste kl. 9:30, fordi der skal være tysk gudstjeneste bagefter. Så gudstjenesten er 9:30. Tak for i aften.